Ja, men der sker rigtig, rigtig mange ting her i udsendelsen, og lige nu, jamen, så ringede telefonen faktisk, sørme så også. Og det var faktisk vores gode ven, Michael Larsen, som jo er på om lørdagen op på Radio Odsad. Michael, er du med på telefonen? Ja, det er det. Jamen, du sagde, du kan bare tage mig med. Selvfølgelig kan jeg da det. Jeg skulle lige have alle knapperne til at køre, men hvordan går det, Michael? Det går fint. Hvem er dig? Jamen, det går stille og roligt. Vi står midt i herlige programmer og skal snart have en frisør igennem her fra Amager om 5 minutter, så det er spændende. Ej, hvor fedt. Er der nogle gode FIFA, man skal sådan lytte på? Jamen, lige om lidt hører vi ham her, Danny Siben, og det er en frisør, der har været også til det her Reality Awards og så videre, så ham kan du glæde dig til at opleve. Okay, spændende. Lige om et kort øjeblik. Hvordan vil I se i løbet af dagen? Ja, det er der bestemt, Michael. Vi vil faktisk lige prøve at ringe ned til et sted, du også kender, Corona Camping, og høre om deres spændende live-koncert i morgen aften. Uha. Så det prøver vi også at gøre. Ja, spændende. Og så har vi også et indslag om noget helt nyt på Vesterbro. Nogle torvhal eller noget, der er åbnet noget grøntmarked, som vi skal ringe til. Bent, du havde lige noget? Ja, for det første. God weekend. Jo, tak, og i lige måde. Du må gerne komme forbi. Du skylder mig 30 kroner. Ja. Det kender jeg ikke noget til, heldigvis. Ja, men nu vil jeg kaste mikrofonen. Lad mig. Nå, det er helt i orden. Jeg skulle bare lige sige det. Ja, det synes jeg var godt. Men Michael, hvad er der andet, vi lige skal have bragt over disken? Ja. Jeg synes bare, det var længe siden, vi har snakket, og så ringer jeg lige ind og siger dag, og hører, hvad de har på programmet. Var det hyggeligt, Michael. Var det hyggeligt, og du ved jo, du er altid velkommen en dag, hvis du har tid igen at komme ind. Der er både kaffe på kanden og det hele, og kage i dag og sådan noget, så der er liv og glade dage. Så det er den forkerte dag, jeg har valgt at blive væk på. Der er jo kage. Ja, det er også det, Michael. Det er ikke godt. Hej, Michael. Ja, Alexander er her også. Jeg skulle lige hente en robosmad. Så er jeg på igen. Ja, så du kan nok høre, Michael, der er god stemning herinde. Ja, det er der jo altid. Ja, det må vi jo sige, ikke? Men med hvad, Michael, er du på i morgen på Radio Odsad 4 timer? Ja, i hvert fald fra 20 til 24. Fantastisk. Og hvad kan vi forvente os der? Så er der også med god stemning og ønsker og sådan noget? Det plejer der at være. Der plejer at være ønsker nok, så endelig lyt med alle dem, der sidder oppe på Radio Odsad og lytter med lige nu. Ja, og det er jo også, man kan jo faktisk også, hvis man lytter til de andre stationer, så er det jo værd at anbefale, for det er jo godt god live radio på en lørdag aften, så kan man jo gå ind på Radio Odsads webstream, og så kan man jo lytte med der. Det er rigtigt. Så rig lejlighed til det er der virkelig, Michael. Jamen Michael, ved du hvad, vi vil, ikke fordi vi ikke vil snakke med dig, for det vil vi forfærdeligt gerne, vi skal lige videre til vores frisør om et øjeblik. Jamen ved hvad, hit. Det skal vi gøre, Michael. Tak for snakken, og god weekend og god udsendelse i morgen. Lige måde, skal vi tænde ned alle tre? Ja, det kan vi da godt. 3, 2, 1, så får vi god weekend. Tak for Michael.